Men jeg tænkte, at nu kunne vi snakke lidt om nogle ting, der måske ikke er så mange, der ved om serien. Om, som man måske ikke rigtig finder ud af. Men som er meget sjove og nærliggende at snakke lidt om. Ja. Tænker jeg. Jeg kan jo godt starte. Noget, som har været ret sjovt og ret fuldt os egentlig i noget tid nu, er jo, at der er mange, der tror, at den her serie hedder September. Efter de også troede, den kortfilm, Salva og Jonas, jeg har lavet, også hedder September. Fordi at Jonas valgte at promovere den på Insta som September. Men den hedder jo Grænser. Det fandt man ud af. Surprise. Ja, men ja. Det er i hvert fald noget, som der er en del, der går rundt. Det ved jeg ikke, om det er en del, der snakker om. Var det ikke også lidt meningen, at Grænser lidt var, at det der var før Grænser? Jo, det altså skulle lidt, Grænser skulle være forlængelse af kortfilm, ikke? Ja. Men det er som om, det ikke helt er sket. Nej, der var også noget tidsmæssigt i hele kortfilm, hvor der sådan der er det som, at nogen går på efterskole, og nogen går på gymnasiet. Ja, de ja, i sommerferien. Nej, de, ja, men hvor nu er vi alle sammen. Men det er sammen. Også, ja. I kortfilmen skal du også forestille, at det er sommer, og de skal starte på gymnasiet sammen nu, ikke? Eller Johan starter på Palmas Gymnasium, men det er vi ikke. Der er vi ikke helt. Nej, nu er vi ligesom lige ja. Hoppet lidt i noget tid. Ja. Det havde vi faktisk også mange problemer med på sættet, fordi at det kommer ud i januar. Og skulle ligne, at det var januar, men det var jo hvad, september, eller hvad? Det var september, ikke? hvor at, det jo ikke er koldt på samme måde, som det var i januar. Det burde da være koldt. Ja, præcis. Vi havde fået at vide, at vi skulle tage nogle store jakker på, og sådan noget. Det kan vi jo ikke. Lag på lag på lag. Ja, lag på lag på lag. Ender vi bare med at stå i strisen i suden, der tror jeg. Ja, det, jo. Det går ikke. Så der er også noget med hele sådan noget tidsmæssigt i forhold til, sådan, hvor længe de har gået på gymnasiet og sådan noget. Så men nu har vi jo gået her i et halvt år, venner, og sådan totalt akavet. Men det tror jeg, det er jo kommet ud nu. Eller det er i hvert fald ikke en del af det længere. Ja, der er meget, der er klippet ud, ikke? Tror jeg, ja. I forhold til tiden. Mm-hmm. Men man kan jo så tydeligt se, at der er jo meget grønt, ikke? I forhold til, hvis det skulle være i januar. Ja. Det er jo det problem. Altså, det havde du ikke tænkt ordentligt i, om jeg nej, det var helt ordentligt. Jeg skal bare købe noget spray sne. Ja. Global opvarmning. Hvad har vi mere? Salva? Hvad siger du? Jeg kan ikke lige huske min. Jo, dit var jo det med... jo, det var det der med... den, der var jo det med den scene der. Det er rigtigt. Skal vi lige prøve at lave en god overgang? Mm. Nå, men nu når vi snakker... Nej. Men der var jo mange ting, man kan sige, som ændrede sig undervejs. Som vi lige har skulle finde ud af, hvordan det hænger sammen, ikke? Jo, der var, altså, i, nu kan jeg ikke spørge for et afsnit der. Men der, hvor at, Palma ligesom konfronterer Johan med, at han har kysset med Martha. Mm. Og at hun så bekræfter det der rygte, eller fortæller om rygtet til Johan for første gang. Det var jo slet ikke skrevet ind. Nej. Det var jo meningen, at rygtet skulle komme til i sådan noget 10. afsnit. Vel? Ja, det er slut, ja. Ja. Men det, og vi lavede den jo anderledes, den der scene, sådan noget, 7 gange inden, og så sidste take vi tog, der var det bare impro, og så endte vi med at bruge det. Og så sagde Jonas ligesom lige før, at første weekend der, han gik på set, mellem op til ugerne der, så var, han anede ligesom ikke, hvad vi gik ind til. Mm-hmm. Der var ikke skrevet noget overhovedet, fordi nu var det hele bare vendt fuldstændig på hovedet der. Mm-hmm. Så det var ja. Meget, ja. Ja. Hvilket afsnit er det? Afsnit 4? Ja, det, nu er du blevet en af de første. Jamen, så der går jo kun sådan 4 uger. Kortere tid 3 uger, før at man finder ud af, hvad rygtet var. Ja. Og før skulle der have gået. Udover at vi har kortet ned til 10 afsnit. Ja. Oh, ja. Så nu går der også hurtigere tid, før man ligesom finder ud af det. Mm. Altså, man skulle vente i lang tid. Mm. På de der 15 minutter, hvis det var halvdelen. Ja, fordi først var det jo 20 afsnit. Ja. Ja. Så. Altså, vi filmede 1 afsnit om dagen, men 2 afsnit om dagen. Ja. Vi troede, vi filmede 2 om dagen. Så har vi filmet, nu har vi filmet 1, ikke? Så har vi filmet 1 om dagen. Ja. Men så er de blevet meget længere. Mm. Det er jo bare de 2, der er slået sammen. Ja. Men det fandt vi jo også først ud af, efter vi mødtes første gang og så dem sammen. Åh, oh, ja. Mm. Ja. Og det er bare som om, ja, det fungerede bedre om lidt længere. Ja. Jeg ved ikke, om det var os, der tog den final corner. Men altså... har vi flere fun facts? At noget andet, som man måske heller ikke lige vidste, det var, at Andrea, hun har jo skrevet manuskriptet sammen med Jonas. Vi andre har også hjulpet, men ligesom Andrea og Jonas, det er ligesom en main manuskriptfatter for det. Og så har jeg også været med til at lave soundtracket til serien.
Og så er vi også, lige nu er vi faktisk alle sammen, der er sådan lidt, måske mest jer tre. Ja. Men der er sådan, der kører sådan en Google Docs dokument i nummer, der bliver skrevet rigtig meget. Ja, ja, til en mulig sæson 2. Ja. Let's hope. Ja. Mm. Der skriver vi ret meget. Ja, der er ret mange. Ja, mange. Ja, der er meget, jeg har skrevet. Mere end jeg har lyst til at indrømme. Altså, jeg har ikke skrevet noget om det siden. Hvornår har jeg sidst skrevet? Jeg har ikke skrevet mere end det, men det står du har ikke skrevet mere? Ikke end de 9 sider, vi allerede har. Det er mere end, hvad vi fik til at starte med. Ja. Ja, det er det faktisk. Det er rigtigt. Du har også været god ind og google det, hvordan man laver et manuskript. Psykologi og fysiologi. Det er det. Det vender vi så lidt. Ja. Fysiologi. Vi fyrer dig, Jonas, i sæson 2. Ja. Så klarer vi den selv. Ja. Vi har vel i princippet rimelig mange rettigheder med stor andel af os selv. Ja, fuldstændig.